Kære dimittenter, kære familier og venner. November er slut, det er blevet december, julen står for døren, der er noget at glæde sig til. Også selvom pandemien stadig er over os og trykker os. Læser man Albert Camus' berømte roman Pesten, så slutter den med beskrivelser af, hvad mennesket stiller op, når livet vender tilbage og pesten fortoner sig. En af de ting, man gør, er at arrangere glædesfester og at ønske, at glædens tid, glædens øjeblikke kunne eksplodere, så de varede lidt længere tid, når man nu har set frem til det i så lang tid, Som leder af DPU Aarhus Universitet ser jeg også hvert år frem til, at DPU kan bidrage til festen over, at de nu står med en kandidatgrad fra DPU Aarhus Universitet. Det fejrer vi normalt ved at mødes til en fysisk og festlig sammenkomst i oktober, men det kunne vi ikke, og det kan vi ikke. Det vil være ufornuftigt og uforsigtigt. Men jeg har besluttet mig for at fastholde, at også i dette års DPU-kandidater selvfølgelig skal lykkeønskes med, at I står med en kandidatgrad fra DPU Aarhus Universitet. Og traditionen tro vil jeg give jer nogle ord med på vejen om overgangen fra et studie på DPU til et arbejdsliv og et nyt arbejdsliv. Jeg har kaldt min tale til jer i dag for DPU's dansende dimittenter er klar til en limbo-tid. Og som I nok kan høre på titlen, er dans en vigtig metafor og omdrejningspunkt for min tale til jer. Hvorfor så det? Jo, fordi dansen som metafor er god til at pege på, hvad I er uddannet til, og vil blive bedt om at mestre i praksis. Tilbage i august i år var min velkomsttale til nye DPU-studerende derfor også præget af, ikke alene af coronakrisen, men af dansemetaforen. Jeg bød nye studerende velkommen til det, jeg kaldte det dansende DPU, og jeg brugte et billede af balletdanseren Ashley Montag, der danser alene, graciøst og med gasmaske på Times Square under coronanedlukningen af New York City. Hendes solodans pegede på, at kædedansen for en tid var helt afsluttet til fordel for den distancerede og sikre solodans. Men min pointe var også mere generel, nemlig den, at dans udgør en god metafor for en professionel pædagogisk praksis. I hvert fald, hvis man taler om pædagogisk praksis som udtryk for, hvad jeg kalder en improviserende koreografi. Det er lidt svært at sige, så jeg siger det igen. En improviserende koreografi. Udtrykket koreografi henviser oprindeligt til en serie af dansetrin, der opfylder to krav på samme tid. På den ene side kan en danser benytte rummet frit og vise hele viften af sin kunst frem. På den anden side er dansen bundet af, ja, forbundet med rytmens strenghed, tidens metrik og dybdestrukturen i en musikalsk sekvens. Danserens mesterstykke består i at sammenbinde på den ene side metodefrihed, valg af social form og situeret improvisation, med på den anden side de enkelte trins relative strenghed, der er absolut
nødvendig i læringsaktiviteter. Nogle af jer vil måske undre jer, ja, sågar stille jer stærkt tvivlende over for, hvad dans der så skulle have med jer og jeres nuværende og kommende jobsituation at gøre. Ikke desto mindre har det en hel del med det at gøre. For det første træder I nu, lige nu som nyuddannede akademiske dimittenter for DPU ud på et jobsøgningsmarked præget af coronakrisen. Og I oplever måske ikke jeres ansøgningstrin som særligt graciøse og koreografisk sikre. Måske oplever I mere, at I prøver at finde fodfæste i en masse corona-relateret usikkerhed. Kan jeg få et arbejde? Kan jeg som akademisk skolet pædagog gøre mig gældende i pædagogisk praksis? Hvad er det for en konkret dans eller dansemetafor, som mest præcist udtrykker, hvad det nu er for en professionalisme, I kan og kommer til at beherske? Svaret er, at det er limbo. Det er limbodansen som vilkår. Nogen vil måske også her spørge, og helt forståeligt spørge, hvordan i alverden en jobsituation kan sammenlignes med at danse sig under en stang til en sang Limbo Rock fra 1962 af Chubby Checker. Her er pointen, at limbo er langt mere end et morsomt indslag fra 60'ernes dansegulv. Det er en tradition, der kan spores helt tilbage til midten af 1800-tallets Trinidad og Tobago, hvor det var en begravelsesdans, en dans, som symboliserede død og overlevelse, i det den refererede til slavernes vilkår på rejsen fra Afrika under det snævre dæk, hvor de ikke kunne stå oprejst i rejsen på vej til trældom i Trinidad og Tobago. Dansen fik navnet limbo, da denne tilstand under dæk mindede om middelalderens beskrivelse af limbo som et sted mellem himmel og helvede. Et uafklaret mellemsted, et sted med næsten lammende stilstand, et sted rammesat af et limbo mellem lys og mørke. Det lyder dramatisk, det tror jeg også, det var, men jeg kan straks berolige og sige bare rolig. Jeg prøver naturligvis ikke at indikere, at I er undervejs fra en studietilværelse til en tilværelse på arbejdsmarkedet som akademiske slaver. Det, jeg derimod prøver at indikere, det er, at I for det første, som så mange andre, er midt i en limbotid, hvor jeres vilkår som professionelle inden for pædagogik med en akademisk baggrund, at det er jeres vilkår, at I skal manøvrere i en verden, hvor jeres evne til at analysere og tage stilling til, hvilke metoder, der skal bruges for professionelt at håndtere situationer præget af usikkerhed og omskiftelighed til gavn for bedre pædagogisk praksis, bliver meget, meget afgørende for jer og for dem, I skal hjælpe. I den forstand er coronakrisen blot, og for det andet, en særlig og forstærket udgave af en i forvejen limbo-ramt tid. Hvad er det så, I som dansende DPU-kandidater kan? Hvad er det for at blive i dansebilledet? Hvad er det for en slags dans eller danse på limbotidens vilkår, man bliver bedre til at danse sammen med jer som kollegaer? Ja, det vil jeg også give nogle bud på. Mit bud er grundlæggende, at man kan forvente, at med jer som kollega, at man med jer som kollega
får en kollega, der gør brug af professionel fantasi i forhold til eksisterende standarder for brug af viden og færdigheder. Mere konkret er min forventning, at I vil gøre jer gældende på i hvert fald 3 måder i den job, i det job, I kommer ud i. Den første måde er, at man vil forvente, at I magter at improvisere, at I også magter at improvisere. Den anden måde er, at man forventer, at I kan danse, om jeg så må sige, kollegialt. Og den tredje forventning er, at I medbringer en sans for klassisk akademisk klarhed. Lad mig sige lidt mere om alle 3 forventninger. Så tilbage til forventning nummer 1, at magte at improvisere. Denne forventning til jer peger på, at jeres professionelle kapacitet vil gøre jer i stand til at sammenkoble metodisk stringens, metode, mangfoldighed og professionel fantasi i en både analytisk og eksperimenterende tilgang til jeres arbejde. Et arbejde, som også omfatter det, som I skal have til at fungere, når de vanlige standarder og løsninger ikke fungerer eller ikke fungerer godt nok. I forventes med andre ord at være akademisk professionelle, og jeg gør opmærksom på, at ordet professionalist i sin allerbedste forstand også betyder at være en vaneforbryder. I er med andre ord også uddannet til at kunne mestre vaneforbrydelser. Og af samme grund vil I være en ressource, ikke alene i forhold til at forandre den praksis, I skal blive en del af, men også at insistere på, at justeringer eller forandringer rent faktisk også udgør forbedrede løsninger på de opgaver I og problemer, I bliver sat til at løse. Forventning nummer 2, at magte den kollegiale dans. Denne forventning peger på, at man med jer ikke kun får en professionel solodanser, og der slet ikke kun en professionel ud i dadaistisk dans, hvor hver person danser netop sin dans, men derimod får en kollega, som er klar over, at tingene samlet set fungerer bedst, hvis der ligger det, som en gang imellem bliver kaldt interaktionel ekspertise bag. Eller sagt på anden vis, så handler en interaktionel ekspertise sig om, at jeres disposition for at indgå i sammensatte professionelle læringsfællesskaber, at I mestrer det ved på den ene side at trække på videnskabelig viden og metoder, men også på erfaringsviden og de metoder, der er genereret hen over erfaringen, og ikke mindst, hvordan man kan skabe en respektfuld og saglig dialog med hinanden på tværs af fag og vidensformer til gavn for de nye og forbedrede muligheder for at handle kvalificeret i pædagogisk praksis. Forventning nummer 3, den sidste forventning til jer, altså at have modet til at gøre brug af klassisk akademisk klarhed. Denne forventning peger på, at man med jer får en kollega, som har øvet sig i at være professionelt modig. Professionelt modig til at klargøre baggrund og konsekvenser af forskellige tilgange til opgaveforståelse og opgaveløsning. Det betyder, at I kan agere, også selvom der ikke altid, og det gør der ikke altid, foreligger definitiv viden, der kan lægges til grund for jeres handlinger. Det er det, jeg hører jer selv sige som kandidater for DPU,
når I fortæller mig om, at jeres uddannelse har gjort jer mere reflekteret i næste omgang i forhold til den praksis, I skal ud og være en del af på arbejdsmarkedet. For refleksion over sine handlinger peger på, at den pædagogiske handling aldrig er afsluttet, men også at man insisterer på at lægge det frem, som for indenværende kan lægges til grund for, at man handler, eller at man tøver med at handle. Og det er jeres mod, som altså også er det, jeg vil kalde pædagogikkens mod, at alt ikke foregår efter bogen eller i enighed, men også at I kan begrunde, hvorfor I anbefaler at tøve med at handle, eller handler velvidende, at der også eksisterer en ikke-viden om udfaldets konsekvenser. Faktisk gør sådan et akademisk mod, sådan en akademisk klarhed, det gør faktisk, at I vil fremstå som troværdige kollegaer og medarbejdere i det job, I skal ud i. Så jeres opfyldelse af de tre forventninger til jer betyder, at I ikke alene nu evner det, jeg vil kalde akademiske standarddanse, men også at improvisere i forhold til disse danse. Altså, at I ikke alene kan gå ud og løse eksisterende og kendte problemer med kendte metoder, akademiske metoder, men også er i stand til at få øje på, hvad det næste problem kunne være, men også hvad den næste improviserede og forbedrede løsning kan være. Det er et ambitiøst perspektiv på jer, men det er et perspektiv, som DPU har på jer, og som der også er forventninger om, at I både kan og vil opfylde. Fordi på den baggrund, så har I rigtig gode chancer for at få et ja til at danse med netop jer, og få det ja, når I nu præsenterer og inklinerer for relevante arbejdsgivere. Og den statistiske dokumentation er for jeres beskæftigelse, peger på lige præcis på, at chancerne for et ja er gode. Med andre ord, så lå også mange af DPU's kandidater ganske lunt i svinget, når det galt arbejdsmarkedet og beskæftigelse på det. Vi ved med andre ord, og vi vidste for eksempel godt, at det, mange DPU-kandidater var de foretrukne kandidater i kommunerne, og for ganske nylig, faktisk her i oktober måned, bekræftede en analyse fra Dansk Industri, at professionsorienterede humanister og især professionsorienterede akademikere fra DPU kommer relativt hurtigt i arbejde sammenlignet med mindre professionsorienterede akademikere. Det er glædeligt. Det er glædeligt for jer, det er glædeligt for DPU, og det er glædeligt for det danske samfund, at det er tilfældet. Det får også mig til at smile til jer, og glæde mig usigeligt meget over, at det går jer godt, også nu, når I ikke mere skal være en del af DPU. Og det håber jeg skaber et begrundet håb og mod på den ansøgningsperiode, som I nu er i gang med, og ser frem imod. Så endnu en gang stort tillykke
med jeres kandidatgrad fra DPU Aarhus Universitet. Tak for ordet.